Hvad har du fået ud af de her 2 dage, Katrine? Vi er enige om, at der har været fokus på en masse rigtig spændende emner, som kan hjælpe os til at blive bedre med at introducere innovation i forhold til at rekruttere, identificere og realisere potentialet for de virksomheder, som er med i Region Sjælland og vores virksomhedsforløb. Vi var specielt inspireret af Smukfest-oplægget af Flemming, som vi mente formåede igennem hans case og, hvad skal man sige, putte fokus på nogle af de helt centrale emner, som vi har hørt fra en række andre oplægsholdere. Vi synes, det er vigtigt at kunne være legekammerater. Vi synes, det er vigtigt at kunne være seriøse på de rigtige tidspunkter og springe leg ind. Vi synes, det er vigtigt at kunne fejle. Vi synes, det er vigtigt ikke bare at sige, at man kan fejle, men rent faktisk introducere nogle politikker i de anbefale nogle virksomhedspolitikker, som gør det muligt at bringe ud i livet. Ja. Og hvad vil du afslutningsvis sige? Jeg vil afslutningsvis sige, at vi glæder os til at lege med virksomhederne i Region Sjælland for fremtiden.